tidspunkt, som I gjorde. Ja. For det tror jeg ganske bestemt ikke, I havde fået i dag, hvis I havde søgt i dag. Tiderne er blevet meget anderledes, og det er pengene også. Så det var godt, I kom i gang på det tidspunkt. Jeg har en lille hilsen til jer her. Nu synes jeg, som jeg nævnte før, at vi har været hovedsponsor, så det er ikke den store gave, jeg er med. Jeg har en lille hilsen til jer der. Men der er sikkert et eller andet, som I får behov for på et tidspunkt, så der er en lille gavekort til skyttebutikken. Det skal jo blive inden for rækkerne, så I kan købe lidt der. Tak skal du have. Rigtig hjerteligt tillykke med dem. Jeg synes, der er en ting, der mangler, som i hvert fald ikke er blevet udtrykt endnu. Det er et leve for et skydebanen her i Errindlev. Skulle vi ikke tage og udbringe det? Skydebanen i Errindlev, længe leve! Hurra! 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 Tak skal I have, og tillykke med det. Tak for det. Skal du rykke tættere på med det kamera der? Jeg tager med. Så skal vi have æresmedlemmerne inde på banen. Ja, det er jo sødt. Og Rane skal vi have med også. Vil det være muligt